20% på V-Box. Hvad sagde han? Limited time. Ah? Okay. Hvad er det her for noget? Nå, okay, det er fordi jeg købte V-Box inden for den sidste måned, og så får jeg nogle tilbage, fordi det blev billigere. Ja. Og så har jeg fået en pickaxe. Det er ud fra, at det er en, alle sammen får... Den er reactive, eller hvad? Der er et eller andet plus ved den. Nå. Okay, en V-Box. Gratis V-Box. You love to see it. Og så... Hvad er det her? Åh, det så jeg godt på Twitter. Det er hende der fra Save the World, den store dame, der bare kommer som et skin i Fortnite, hvilket er spændende. Meget spændende. Ja, men så... Altså, man kan se her, så er det simpelthen blevet billigere. Ah, okay, det er lækkert. Det... Og det er for evigt, åbenbart. Okay. Jamen, så hvis I skal købe V-Box, og så skal ind i itemshop og købe et eller andet, så kan I godt lige bruge kode kønne her. Det kunne da være skide hammerende lækkert. Hashtag reklame, hashtag alt muligt. Fordi, ja, det skal man lige sige. Det er jo lidt lækkert nok. Skal vi se den her big eggs, hvad er det for noget? Nå, edit styles. Den er blå og grøn, hvad? Nå, den passer det. Hvorfor er den ikke pink? Ej, det er irriterende. Nå, okay, lige meget. Men der er jo challenges i dag, som vi skal ind og klare. Det må være uge 9, vi er nået til. Vi skal have kister i plæsten, kills for Tilla. Skal vi gasse et vehicle op i Catty Corner? Er der en tank der? Ja, det er der jo. Det bliver spændende. Fordi der er alt det AIs. Nå. Campfires i Camp Cot. Tre styks. Okay. Og så Metal i Hydro 16, der vi havde haft før. Og så kills på Henchmen eller Marauders. Og så igen den der ekstra en der. Med lidt flere. Okay. Det virker da ikke så besværligt. Hvad er det her for noget? Ah, okay. Så det her, det er sådan et game mode. Det ved ikke, om vi skal prøve det i og klare dem i. Det kan godt være. Ellers spiller vi nok en anden dag. Men man kan kun finde grå våben, vil jeg til. Og så når man får kill, så bliver det så bedre. Hvilket, det virker faktisk meget... Okay, spændende. Det kan godt være, det er sjovt at prøve at klare det i. Jeg tror også, man kan klare det mest i det. Så det kunne da være meget grineren. Ja, men lad os bare komme i gang. Hvad er det, skal? Fucking witches. fucking witches. Du starter, eller du, når du åbner kister og sådan ting, så kan du kun få grå våben. Og så når du får kills, så bliver din våben så bedre. Jeg ved ikke, om det er hvert våben, eller om det er det, du dræber en med, der sådan bliver upgraded. Det ved jeg ikke. Nok kun det, man dræber med. Eller, det giver bare bedst mening. Ja, yeah, true. Vi skal lande, hvor vi kan klare challenges. Hvor skal vi da? Ja, vi skal... Vi lande hernede. Jeg ved godt, det er virkelig lort, men så skal vi stå campfires. Okay, jeg har ikke været der nu før. Og så skal vi... Så kan vi køre ind i Catty Corner på vejen, og hvis der er biler, og så kan vi lige fuel. Så jeg tror alt det hernede er Camp Cot, men jeg er ikke sikker. Okay, jeg har fået en grå pump. Okay, skide godt. Godt, så okay. Godt, så mange bange af jer, og så er vi glade. Her. Det var én. Kan jeg så stoke den igen, den samme? Det kan jeg godt. Okay, så er det ikke så galt. Og tre. Ja. Bidip. Low fuel. Har de smadret tankene? Det håber jeg ikke. Der er folk lige på mig. Lige på mig. Ja. Har de smadret tankene? Jeg er nået at tanke. Nej, det sidder her eller andet sted. Fuck. Det er ikke en charge, jeg har. Hvor er den til at sætte mig ind i den? Jeg tror, jeg havde en charge. Det er selvfølgelig en normal pump, jeg har. Jeg er inde i hans bil. Okay. Og nu giver den ud. Min A er upgraded, der. Jeg har stadig stok. No. Nice. Okay, det virker som om, det er et tilfældigt våben, der er upgraded. Ja. Men så kan man selvfølgelig samle deres op. Ja, jeg fik min sniper der. Ja, jeg fik min A, ja. Whee! Og jeg tror, den ikke går i stykker, sådan her. Jamen, den er i vand. Det er ja, true. Det er rigtigt. Hvad? Okay. Det er, fordi den flyver. Den er magisk. Det var ikke noget. Hvad er selvfølgelig hoppet? Ej, men den er venlig. Er det? Ha, okay. Han, det kan være, han skår til Catty og... Ja. Hvad skal han nok? Hej. Du er god. Okay, det er overhovedet ikke brystet. Nej. Jeg føler også lidt... NP. Hvor er den hen? Nå, du hoppede ud. Nå, jeg troede... Nej, jeg hoppede hjem før. Jeg blev smidt ud. Ah.
Okay, det var ikke meget, den skadede der. Ja, nej. Cracked. Oh, wait, wait. Han er flipline. Hvad? Han er lyd. To gange lyd. Knocked. Nice. Det var da pige. Nu smider jeg lige min sniper. Du er nede i en lysrød stadigvæk. Først lige. Ja, så fik jeg en bedre. Ja, okay. Oh, han havde, wow, en lilla pump. Okay. What? Gamer. Ja, jeg ved heldig. Ja, det er bare en løb rundt. Han lavede den der med, hvis man smider sin våben. Men det er ham, tror jeg. Det ligner, det er i hvert fald en Galaxy. Bracken Forster. Punkterer de, ja, det er også. Ja, stop, der er, jeg tror, de vinder. Er det? Der er nogen der på bakken. Jeg ved, hvad jeg har med. Nok en ene. Ja, hallo. Nakket to, ja, men så de andre. De har ildfluer. Han løb rundt med en pistol, så han får upgradet den. Hvad fanden har han lavet? Cracket den ene. Ja, jeg ved ikke helt, hvor jeg er han. Jeg prøver bare lidt ned her, ikke mere. Jeg prøver bare lige at komme lidt afstand her. Nok cracket den stort der. Nok ud, Sky. Nice. Bot op. Okay, der er to tilbage. Ja, de er lige døde. Hvad er hende her? Nice. Hun cracked hende her. Jeg har ikke rigtig tænkt. Jeg kan lade ikke ramme. Jeg rammer ingenting. Det skal du slet ikke tænke på. Løb den. Næh. Der. Hun er low. Ja. I'm going! Nej. Ja, der viser jeg sgu også lige lidt. Det... Nu har jeg en cool pump. Nice. Det tror jeg også, jeg... Jeg har virkelig vendet mig til shards, men jeg kan slet ikke finde ud af... Altså, timeskud med den her mere. Det er virkelig mærkeligt. Du kan også tage for Tilen og sådan noget zonat. Ja, det, lad os gøre det. Og lige, det er ikke så tit, den er ordentlig. Ja. Den er en pige, det her. Jeg ved ikke. Okay, det ved jeg. Ja, det er et eller andet skøn. Kommer der flere nu? Ja. Hov for. Fuck. Ja, det var ikke mening. Der er ingen match. Edit. Wait, what? Ja, hun havde... Ja, den var åben bag dig. Ja, men... Den var da åben? Nå. Der er der mange, tror jeg. Ja. Yeah. Så jeg kan godt være broken og lidt optimistisk. Men bare få en keys. Jeg tror ikke, du får to nogen steder. Nej, det er også det. Jeg har fået en shotgun. Det er ikke fedt. Jeg havde hende der også. Men jeg når for to kister. Woo! Ja, det gør jeg ikke, for man pusher mig bare. Jeg kan match. Jeg har ikke lyst til at redde dig, så jeg skal huske her. Okay, han er bare jagt med mig med det samme. Jeg får en shotgun, jeg får en SMG. Fedt. Er der ikke kun én kiste i dit gule hus? Jo. Nej! Oh my god. Jeg fik kisten, men han pushede, jeg troede, han løb væk, og så... Ah, han snod mig! Den bitch. Jeg kan næsten gemme mig ind i hans pickaxe. Nej, så skal du dreje dig. Ah, her var den. Ja. Han er lidt herinde. Og så prøver jeg bare at løbe ind i det gule og holde kisten. Jeg tror måske, vi er alene. Nej, men så gør jeg ikke stå. Nej. Ja, nu er jeg så landet heroppe, men jeg tror, vi er good. Åh, oh, der er en der. Det fik jeg også min... Ja. Snaze blev upgradet til Klingers. Det var lort. Det var lidt sjovt. Lad os køre til salt. Hørte jeg din bil, eller det er nok bare noget at bilde mig ind? Bilede mig ind, lol. Oh my god. Ja, skyd mig. Stop. Okay. Og hvad er det en god bil? Åh. Hjælp dig med at tanke. Ja, tag med det så godt. Altså, det synes jeg, der var en succes, det der. Bitch. Ej, den er næsten... Ej, næsten perfekt. Det er så en synk med mig, det er helt vildt. Ja, det er godt. Der er gang i, der er din dag. Hallo? Hallo? Oh my god, you bitch. I'm so... Okay. Nej, nej. Nej, en på vej. Oh. Også en på mig. Cracket hende. Jeg er inde ved hende. Fuck. Og det er et andet hold, vi kender nu. Hop af. Der kommer en anden bil. Jamen, han skal bare ind.
men der er det to hold. Hvorfor? Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker med. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad der sker. Hvad fanden? Jeg forstår ikke, altså der var virkelig... Var der kun to? Nej, what? Nej, der var et hold mere. Der var to hold, ja, for jeg døde ikke nogen af dem. Ja. Hvor? Det skal han da lov til. Hvis han ikke skyder på os, skyder vi ikke på ham. Okay. Han skyder. Fucking bitch. Ej. Bitch. Så. Nice. Okay, der er folk her nu. Åh, oh, kom på mig. Åh, shit. Okay, jeg rammer bare over det taget. Okay. 25. Det er tjørflæ. Nej, jeg fik min stør. Der er en lige oven på mig. Laser den ene. 1 HP. Bare gange den. Ikke så, måske kan nå få noget med i hjernen. Nok den ene. Så, jeg kommer med den. Jeg er klar. Am 96. Cracked. Ish. Og mini. Ikke noget drummer. Ej, dog. Så er der ikke mere, vi er klar. Nej. Det er der ikke. Fortæller ikke inde. Han cracked. Han... Jeg tror, han er venlig måske her med. Kom han med ned? Nej, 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 nej. Den der bil der. Hvad er det, han laver? Han vil have coinen, tror jeg, eller hvad? Nå, ja, det ikke vil han jo nok. Væk han den der, tror vi. Nej, det er overhovedet ikke. Åh, det lyder. Oh fuck, okay. Nu smækker mig den anden. Dropte du ham? Nej, han bare gerne ind. Og han skulle bare ned i min boks, okay. Don't mind you. Fuck! Okay, Mads, bag dig. Ej, det er 30 tidspunkt, jeg har nogen mat på. Ja. Unlocker. Nå, skal vi så lige gå ind i det normale? Yes. Tæller det? Det tæller, skide godt. Oh fuck! Hent mand! Jeg er lige ved det hent, men det skulle du ikke tænke på. Så hvor mange mangler jeg nu? Mangler to. Der er flere hentmænds herovre. Ja, der er ikke nogen herovre, der nogen har bygget for. Der mangler én. Hun må være derovre så. Ja, det tænker jeg. Kom her. Åh, fuck! Jeg fandt hende! Wow. Holy shit, man. Get wrecked, man. Jeg går bare ind i døren, kigger til højre, og så triple. Jeg tror, hun skød mig sådan, ja. Holy hvor shit, man. Hun er gået derind. Hun gemmer sig derind. Angsten er blevet flækket så hårdt. Jeg tror sidste gang, du var i Midas. Og det er alligevel sidste sæson. Jeg kan vel godt gå hen i vaulten. Jeg kan få en hel del i healing. Ja, bare gør det. Slet ikke tæt på. Der er biler. Det er... Jeg har ingen mat. Det er træls timing. Åh, er de stadig inde i det? Ja. Har de... Ja, far. Ej, hvad er det også for noget at komme ud til? Jeg har launch. Kan du sætte et gulv? Jamen, så hop op. Du sidder i vejen. Okay, den ene har ramt den del. Okay. Nice. Oh, fuck. Den er gået, hvis der er. Oh, fuck. Ja. Godt at ramme mig. Det kunne være rigtig længere. Hvad laver de også der? Nej, det ved jeg ikke. Han er ikke så bra. Jeg tænker, vi kan prøve over mod... Nej, det har nok været en del heroppe, Katty. Byg. Det er for meget her. Nok. Kæmpe øjne. Okay. Op over os. Fuck det, den hold. Nå, der det vidste jeg lige, hvor det var. Det nej. Hej. Ja, okay. Nå. Okay, så skal vi lige have et game, ja. Det skal vi. Hvis der lander på. Jeg lander på, ja. Ja, jeg har fundet hende igen. Det er ikke så fedt.
Med meget liv. Ej, nu er dommer. Skal lige have en våben. Jeg kan kigge. Sådan hun mobber mig. Altså! Jamen for helvede, så lad mig rende og blive rømme på hende, mand. Jamen jeg ved ikke, hun var her jo. Hensmænd, der har jeg. Åh, der er en der. Lana. Nej, hvor kan du på? Lama! Det er min lama! Nej, der er Folker! Wait, er det en AI? Det er min lama! Nej, det er ingen. Ja, ja. Wait, what? Jamen, jeg kan ikke noget af det. Jeg tror, jeg skal bruge lidt hjælp her. Tag lama. Vi er ikke gode troldkammerater, der var. Okay, han er bare en masse. Okay, jeg er død for. Okay. Jeg er dead. Jeg skal ikke bruge jeg tog nu. Jeg er ikke med Mads heller. Bare ned på at komme. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, jeg tror ikke. Går det? Jo. Jeg er nødt til lige at bruge den her chok her. Ja, gør det. Åh, hui. Klamt. Det, ja. Ja, så har vi så ikke lige tid til, at den skal lege der. Hallo. Hallo, nogen skyder på det. Flyv, for helvede. Det kan jeg. Ej, det mener du ikke. Hvad fanden er det her? Du skal jo flyve. Det prøvede jeg jo, det gad det ikke gøre. Jeg holdt musen inden, der skete ikke. What? What the fuck? Det glemte jeg havde. Det var lidt en skoft slutning, vi slutter af med det der. Ja, to gange i træk, jeg bliver fuldstændig flækket af hende der med botten der. Ja, det var ikke så godt. Nå, men vi fik klaret det hele ud over den her, hvis vi lige går herind. Den her, men man skal have 70, fordi ja, dem føler jeg ikke rigtig tæller med på samme måde. Det er sådan ekstra en, så den kommer løbende, fordi man har tit med router. Så det kan være, at jeg heller aldrig agency eller fortilla eller kan de nogle gange. Men Marauders, de er jo lidt over det hele, så den skal jeg nok forklare uanset hvad. Så er der kun en uge tilbage, og den kommer i næste uge. Så kan man få guldversionen af hende her. Eternal Night. Jeg fik den sorte her. Edit Style. Den er meget pæn. Hvordan ser den ud med det der? What the? Okay. Hun er godt nok rød. Hvordan ser den hvid ud så? Den ser meget normalt ud. Hvad med guld? Okay. Okay, det ser voldsomt ud. Fair nok. Nå, hvis du kan lide den her video, trods en lille smule skuffet slutning, så smid meget gerne like og abonner på kanalen. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Ja. Kan I have det rigtig godt. Hej.